på? Ja. Hvorfor skulle jeg have lys på? Har du fået et nyt fotografiapparat? Ja, faktisk. Okay. Faktisk, det har jeg. Ja, men så må jeg jo hellere kigge. Jamen, så skal jeg da lige ræse. Ja, jeg skal lige have lukket her. Jeg vil sige det på den måde. Fotografiapparatet er nyt. Det er kun motivet, der er lidt ældre. Der ikke er så nyt. Ej, altså. Du kan ikke fotografere den her belysning? Nej, så vil jeg lige tænde lysene. Ej, men så har man da håb om, at billederne ikke bliver så gode i hvert fald. Jamen, det synes jeg er godt. Mm. Ja. Du kan lige se, nej, du skal ikke tænde. Nej, det der. Generer det? Det er så fint. Gør lige som I vil. Ja. Så. Men skal du så ikke ud og lægge i telt med Ib igen så? Hvad skal jeg have? Ud og lægge i telt med Ib igen. Herre bevares. Nu er du skrækket. Nej, hun skal ud og lægge i telt med Kasper. Ja, hvad så? Ja, du kan tro. I en måned. Det var lang tid. Det kan I ikke holde ud. Det siger alle mennesker, men nu må vi se, hvad der sker. Sådan er det. Fordi vi kan jo altså, vi skal være ude og forskellige steder. Vi skal starte helt nede ved Tyskland, og så gå hele vejen op til Skagen. Og så har vi bestilt værelser sådan på vejen, ikke? Tre værelser. Og så ender vi over i hans hus i Sverige. Og der kan jeg jo bare tage et tog og køre hjem, hvis jeg ikke gider mere. Og ellers så kan jeg jo blive et par dage mere, som jeg. Men det er altså meget nemmere for ham at tage til helt ned det vi vil se, ikke? Ja. Og så komme op, og så kan vi køre, når det passer os. Køre hjem igen, ikke? Ej, det lyder som en lang tur, synes jeg. Det synes jeg også. Det synes jeg særligt også. Jeg har aldrig prøvet noget lignende. Men det kommer. Jo, det har jeg forresten. Vi har da været i Østrig og alle mulige steder på. Ja. Men har I så bestilt overnatning hele vejen op, eller hvordan? Ja, 3 forskellige steder, ikke? Okay. Så, altså man kan ikke, vi er for gamle til at ligge i telt. Og i telt, og heller ikke i bilen, vel? Det er også en stor bil, men altså, jeg bryder mig ikke om at skifte tøj ud på vejen. Så. Det er altså rart at ligge i en rigtig seng, og så har man et rigtigt bad om morgenen, og sådan noget der, ikke? Altså. Nej, jeg ser det godt ud, det her. Har du set? Skal du ikke fotografere den der? Jo, det tror jeg. Den der fine mad. Jo, det ser faktisk meget lækkert ud. Ser da godt ud, ikke? Det gør det i hvert fald. Nu har du fået den. Ja. Skal du ikke have noget som helst? Jo, men nu sidder jeg lige og fotograferer, så tænker jeg lige ved. Skal vi se, hvor meget det er. På den anden side, jeg kan bruge den ene hånd. Der er ingen kop til. Sådan. Sådan. Den er for stærk. Men jeg synes, det er fantastisk, I tager. Ja, fordi man kan jo ikke sove, hvis man skal drikke sådan noget stærkt ud af det. Men hvordan er det? Kan I sove om natten? Kan man sove om natten, når man sådan er blevet lidt ældre? Det er der nogen, der siger, man ikke kan. Nå, ja, det pas nu på låget, gamle jæs. Jeg vågner som regel kl. 6, men det generer da ikke mig. Så går jeg ud i køkkenet og tager et eller andet. Hvis det er også. Så måske falder jeg i søvn, eller måske så står jeg op. Men det er jo også lyst klokken 4. Det er også lyst klokken 4 jo, eller sådan noget. Det er det nemlig. Ja. Det er derfor, man vågner tidligt. Men du siger, at I skal være afsted i en måned. Ja. Men I har kun bestilt 3 overnatninger. Nå, jamen vi kan være der i samme sted et par dage, ikke? Okay. Og vi kan da også bare gå ind andre steder. Ja. Bare man har nogle penge til at få lov til at sove hos dem, ikke? Ja. Så går det nok. Ja. Jamen, det bliver da spændende. Hvordan kommer I så over til Tyskland? I skal ned til grænsen, eller hvor skal I hen? Det har jeg ikke begreb om. Jeg har bare hørt, at vi skal overnatte 3 forskellige steder, og så
gå ud fra det sted og så gå tilbage til. Altså sådan så man ser det område, som man har. Hvis man har lyst til at ligge ved stranden, så gør man det. Det er helt frit, ikke? Hvad vi gør, ikke? Hvad er det for 3 steder, I skal være så? Det har jeg ikke spurgt om. Der rager mig arbejde. Det er ikke mig, der skal rende efter. Nå, det bliver da spændende. Jeg ved bare, at vi skal overnatte. Vi har 3 steder, vi kan overnatte. Ja. Må man sætte den her på bordet, eller skal jeg finde noget at sætte den på? Det tror jeg ikke, man må. Hvis du... Nå, der er en dims derovre måske. Nej, der er pænere her. Ja. Det er smart. Skål. Jeg ved ikke, om den er... Ej, det er ikke galt. Ej, den er Du er det. til. Ej, jeg kan godt lide den lidt stærk, så det er dejligt. Ja. Men vi glæder os da til oplevelsen. Jeg håber da ikke, vi behøver at gå og køre hjem. Fordi vi ikke kan enes, det har vi jo ikke prøvet så længe. Nej, men Se hinanden et par dage, ikke? det er jo belastende sådan at være afsted på rejse sammen. Det kan godt være hårdt. Det kan da godt være. Men det kan også være sjovt, altså. Ja. Det kan være rigtig dejligt. Ja, jeg ved ikke, hvordan vi gør. Ja. Og hvordan vil I klare jer med sproget sådan? Dansk. Nej, det bliver jysk, Jette. Bliver det ny skimmel? Jysk. Jysk? Det bliver jysk. Jeg har været Nå ja, det kan jeg ikke klare. Ja. Kan du ikke huske Jennys Claus? Jeg kan ikke forstå, hvad han sagde overhovedet. Nej, det kunne man ikke. Ja, det var en værre eventyr. Og så det der med min gråd. Jeg var så ked af det. Stod ude ved hovedbanegården. Og drengene, børnene, de havde fået lov at komme med og vinke til, at mor og far skulle over til Moster Jenne i Jylland. Okay. Og så gav jeg mig til tudebrøle. Nå. Og den her stakkels dame, der skulle passe os. Så opgav de, og så blev jeg puttet ind igennem et vindue. Det har altså ikke været så stort. Måske 3 år eller sådan noget. Det er i hvert fald noget, jeg aldrig glemmer, at jeg blev puttet igennem vinduet. Ind i toget, altså? Ja, Eller? jeg ved ikke, hvordan det er sket. Ja. Jeg kom altså ind i toget. Hvor gammel jeg har været, det ved jeg heller ikke. Hvor skulle du hen? Men jeg ville ikke have min morfar rejse. Vejle. Hvordan var det? Jamen, var det ikke dig, der skulle rejse? Eller? Hvad? Var det ikke dig, der skulle rejse? Eller? Nej, jeg skulle passes af den der... Nå, så det var i Vejle? Altså, min moster boede i Vejle ved en gård. Ja. Med køer og heste og sådan noget. Og så skulle mine forældre derover, og det kunne jeg altså ikke til. Det var nok bedre, hvis de havde lavet unge blive hjemme. Hvis man står ved toget og ser, at de går derind, så kan man blive meget ked af det, når man er lille. Ja. Men blev du så rakt ind i vinduet? Ja. Jeg kan ikke sige dig, hvordan de har gjort. Så du kom altså med over til Vejle? Jeg kom med. Nå, det var da godt så. Jo. De kunne ikke lige klare, at du var så ked af det? Jamen, hvorfor jeg var ked af, at jeg var morsyg, selvfølgelig. Jamen, selvfølgelig da. Selvfølgelig da. Selvom hun var en dame, der havde travlt. Havde hun travlt? Ja, det havde hun da. Men tror du ikke? Hun havde 5 børn. Ja. Og forretning. En forretning, ja. Og mand. Og en dejlig mand. Der skulle vartes op i den tid af utid. Han skulle saftsusen vendes til at have det godt. Skulle han vartes op i tide og utide? Hvad? Skulle han vartes op i tide og utide? Ja. Det skulle han. Det skulle man dengang. Der var manden altså helt anderledes. I dag der skal han både det ene og det andet, ikke? Han skal
Han skal det hele. Så det var altså sådan, hvad blev han vartet op med, sådan med mad og kaffe og... Der kom så mange mennesker. Mm-hmm. Fordi far havde forretning med de her dampkedler, og så, når de havde snakket sammen, og så skulle de op og have kaffe og, på verandaen. Det var sådan et rum med masser af vinduer. Og, ja, jeg kan godt huske det. Det var en rigtig sød havestue. Ja, det var meget dejligt, det. Ja. Jeg tror egentlig, at de havde det meget godt. Ja. Der kom mange mennesker, ikke? Hendes mors søskende, de var 8-9 stykker eller sådan noget. Okay. Og de kom også, der var liv og glade der. Kom I så også med ud på verandaen og sidde, eller? Ja, vi måtte ikke så gøre. Der var ikke nogen, der måtte opdage, at vi var der, men det var lidt svært at være barn, synes du ikke? Nej, det ved jeg ikke. Du kunne da ikke sidde, når der sad andre, så kunne du da ikke være ude på verandaen. Jamen, det ville da også være aldeles uinteressant. Ja, det har det nok været, selvfølgelig. Og høre, hvad de voksne sagde. Ja, det kan det godt være. Og talte forretning. Ja. Voksne mennesker er uinteressante. Jeg havde i hvert fald en dejlig veninde. Ja, det havde du. Ja, det er i Frederiksberg Have, vi gik. Hun boede lige der. Hvad var det for en veninde? Ja, hendes far var tandlæge, og de boede på Sten Blikkersvej. Sten Blikkersvej, ja. Og jeg levede åndet der evigt altid, for hun var enebarn. Og så var det jo dejligt at have en at lege med. Det er det da. Havde du nogen at lege med, da du var lille? Du var den ældste, jo. Jeg havde nogen at lege med. Havde du ikke nogen? En sidekammerat i skolen. Ja, det synes jeg. Den her gik jeg bare i skole. Jeg havde ikke nogen i skolen, der gik med hjem. Nej, fra skolen gik man ikke med hjem. Nej. Det gjorde man ikke dengang. Det var også for langt. Skolen lå jo langt væk. Ja, ja. Hvorfor gik I i en skole, der lå så langt væk? Først kom jeg i den skole, vi hørte til, som lå næsten lige så langt væk. Og det var altså en meget proletarskole, og der var rigtig vimmeligt at være. Okay. Og så var der den regel, at hvis man gik i børnehave på La Courvej, hvor de havde en Montessori-børnehave, så kunne man derfra komme i første klasse på La Courvejens skole. Så jeg blev taget ud af skolen og kom i Montessori-børnehave på La Courvej. Og derfra i første klasse, og da jeg først var kommet ind, så kom de 3 søskende ind senere. Ja, hvad? Så havde du lavet. Når først jeg